Michael, I spillede i går mod Hillerød, tabte desværre 2-1. Hvordan oplevede du den kamp? Ja, altså vi... egentlig synes jeg, det var ikke vores dårligste kamp. Vi fik egentlig puttet det ene, som vi måske kan forvente af et hold, der skal lede lidt efter tingene lige nu. Og efter de første kvarters tid, hvor jeg synes, at Hillerød ligesom bestemmer, så synes jeg, vi overtager og får bestemt på vores gode måde. Vi får presset højere, vi får genpresset, vi får Europa-boldene lidt højere oppe, vi får bedre boldomgang, ikke mindst. Vi holder dem fra chancer ved selv at have initiativet. Så der er vi ude i at blive endnu bedre til den del af spillet. I går synes jeg så dog i den time her midtvej, altså efter det første kvarter, hvor vi egentlig har kontrol på den på vores måde at have kontrol, synes jeg også, vi får skabt de chancer, der skal til. Og lidt forløsende for at score det målet til 1-0, efter at have både brændt straffespark, men også haft nogle pæne store muligheder. Så godt var det jo lige til det. Og så er vi selvfølgelig ikke tilfredse med vores egen præstation det sidste kvarter. Hvor vi formår at få 2 mål imod os, men også nogle omstillinger imod os, selvom vi fører. Og bliver... i hvert fald udefra set, vores forsvarsspil ikke er på det niveau, vi gerne vil. Trods det, at resultatet egentlig bare lige var kommet på vores vej. Så den del er vi ikke tilfredse med. Ja, for I fører jo 1-0 ind til det 82. minut, hvor I så lukker 2 mål ind. Det samme så man egentlig mod Nykøbing, hvor I også har sejren, ja. Men I spiller 2-2. Er der noget sådan taktisk... der skal måske ikke ændres for at kunne holde på sejren? Ja, det skal vi blive ved med at lære af, at de her ting, og det skal vi jo også gøre i den her kamp. Der er nogle små afgørende momenter, sådan vil det altid være, når du kigger tilbage, så kan du altid lige finde der og sådan noget. Ja, det skal vi da selvfølgelig lære af, at hvordan vi kan gøre tingene, men vi skal jo arbejde hver dag på at blive bedre til det, vi gerne vil. Og min tyrker tro på, at det skal være godt nok. Og til og så kunne lave resultater på den lange, længere bane. Lige nu er det hårdt, og vores pointhøst er for dårlig. Men vores indhold og spillernes måde at gribe det an på, og at vi ved, hvad vej vi gerne vil, og at acceptere lidt, at vi ligger der, hvor vi er lige nu. Og det skal vi sammen kæmpe os ud af. Men vi skal kæmpe os ud af at det, vi gerne vil, og blive bedre til det. Og der synes jeg faktisk, at jeg ser en sammentømret trup, en trup, der selvfølgelig nogle spiller ikke så meget, nogle spiller, så sådan er det lidt, men den vej, vi gerne vil gå, den er ret klar og tydelig, og det er den, der skal bæres. Og når man sådan har lidt modgang her, så i forhold til point og forventninger måske, jamen så skal man jo kigge lidt realistisk på sig selv, og så skal man vide, hvor man gerne vil hen, og så skal man arbejde for det. Det er der, jeg finder min trøst, for det ved vi.